Velkommen til Ølbyvej nummer 157. Her har vi en super lækker familievilla. Der er en dejlig grund til, og huset er 167 kvadratmeter. Kom med indenfor. Huset er fuldstændig renoveret, og alligevel er den hyggelige stil blevet bevaret med fritliggende bjælker. Afdelingerne her med en stue, et stort køkken, et værelse nedenunder og et badeværelse i stueetagen. Samtidig med, at der er en rigtig god værelsesafdeling på første salen med meget store værelser. Kom med op og se. Heroppe på første salen har vi 3 meget gode værelser. De har en stor størrelse. Derudover er der kontor. Der er et badeværelse, hvor der er gjort klar til brugs. Huset er opvarmet med pillefyr. Der er en rigtig stor garage derudover. Kunne du også tænke dig at se det her fine hus, så giv os et kald. Jeg hedder Katrine Andersen og kommer fra Kystens Boliger. Vi ses! Hej!